navn er Signe Lolle. Jeg arbejder som postdoc hjemme på klinisk mikrobiologisk afdeling på Rigshospitalet. Og jeg er her i Rotterdam til ECFS-konferencen, hvor Cystisk Fibroseforeningen har sponsoreret min deltagelse. Og jeg vil lige fortælle lidt om mit projekt, hvor jeg har deltaget med en flashtalk og en poster. Og jeg har vundet en posterprisen inden for mikrobiologi og antibiotics, hvilket jeg er enormt stolt af. Og jeg deltager med et projekt, hvor vi bruger patientprøver fra Cystisk Fibrose-klinikken i København til at dyrke nogle lungemodeller op for at undersøge det interplay, der er mellem lungevæv og Pseudomonas aeruginosa i cystisk fibrose-lunger. Det er noget, jeg også har arbejdet med sidste år og præsenteret på konferencen sidste år. Så i år har jeg ligesom fået lov at udvikle, forklare, hvad der har sket inden for det sidste år i laboratoriet, hvor vi har arbejdet. Så det, jeg har med her, er både, hvordan vi tager patientprøverne, enten for næseswaps eller sinus-tissue typisk, og hvordan vi gror lungemodeller op i de her transworld inserts, hvor vi danner små vævsprøver ud op i laboratoriet. Dem kan vi så bruge for at lave infektioner, hvor vi tager Pseudomonas isolater og tilsætter vores prøver. Jeg bruger nogle fluorer, som lyser op, når man skal læse på dem, til at se, hvor de her bakterier er, så jeg kan studere, hvordan de gemmer sig i vævet. Og en af de ting, der er rigtig nyt, og jeg synes er rigtig spændende ved det her, er, at vi har kigget nogle gamle kliniske data, hvor vi kan se, at i Pseudomonas fra CF-lunger, der har tit en mutation i et specifikt gen, der hedder MEXI. Og man troede oprindeligt, at det var fordi, det her gav øget antibiotikaresistens for de her bakterier, og det var derfor, vi så dem så tit. Men der er tidligere lavet nogle studier for antibiotikaresistens, og det passer ikke rigtigt. De er ikke særlig meget mere resistente end den vilde type, den oprindelige bakterie, uden de her mutationer. Så jeg har taget de her bakterier og puttet ned i mine lungemodeller og undersøgt, hvorfor det er, vi ser mutationen så tit. Og en af de ting, vi kan se, det er, at de her bakterier, de ligesom gemmer sig inde i vævet. Så hvis man kigger på de her billeder hernede, kan man se, at den naive eller vildtypen, der ligger oven på cellerne, og den anden, den ligger inde i dem. Og det kan måske hjælpe med at forklare, hvorfor vi ser de her mutationer så tit i bakterier fra cystisk fibrose-patienter. Og hvis vi kan forstå den her mekanisme, hvordan de gemmer sig og hvad de gør, så kommer vi måske til bedre at kunne behandle de her bakterier også, som er nogle af dem, vi ser i de rigtig adapterede og kroniske infektioner.